Hej, i dag skal vi have om udsagnsord, også kaldet verber. Og udsagnsord er noget, man gør. For eksempel, I eat, I sleep, I watch, I walk, og så videre. Der er 5 tider, normalt vi snakker om, når vi snakker ud udsagnsord. Nutid, datid, før nutid, før datid og fremtid. Nutid dannes ved, at man har en navneform, som er den, man finder, når man slår op i en ordbog. Og så for eksempel har jeg valgt at tage to like. Og i nutid, så bøjer man den i de her bøjninger. I like, you like, he, she, it. Likes, den skal man være opmærksom på. We like, you like, they like. Og det er de her ental, flertal. Først den tredje, først den tredje. Datid. Igen navneformen, to like, og så putter man ed på. Det er bare det samme hele vejen ned. I like, you liked, he, she, it liked, we liked, you liked, they liked. Før nutid. Før nutid er lidt mere tricky, vi skal have gang i lidt flere byggesten. Vi har igen navneformen, to like, og så skal vi bruge den korte tillægsform. Og det er så, hvor vi putter ed på. Liked. Og hvis man er i tvivl, så kan man kigge i en ordbog. Det er ikke alle udsagnsord, der får ed på. For eksempel når vi snakker uregelmæssige udsagnsord, så bliver de helt anderledes. Og så skal vi bruge to have i nutid. Og så skal vi putte den der kortlægsform på. Så vi skal have gang i flere udsagnsord. Og den kommer så til at lyde. I have liked, you have liked, he, she, it has liked. Igen, tredje person ental, så der s. We have liked, you have liked, they have liked. Før datid, altså næsten det samme. Vi har igen navneformen to like, og så skal vi bruge kort tillægsformen, vi putter ed på. Og hvis ikke der kommer ed på, hvis det er et uregelmæssigt udsagnsord, så kigger man i en ordbog. Og så skal vi så have to have i datid. Det er den der er anderledes fra før nutid. Og så den kort tillægsform. Så den kommer til at lyde. I had liked, you had liked, he, she, it had liked, we had liked, you had liked, they had liked. Den er også rimelig nem. Fremtid. Der er mange måder at lave fremtid på, men det nemmeste er, at man tager will, og så navneformen. Så her er det så to like. Uden to. Så kommer det til at lyde. I would like, you would like, he, she, it would like, we would like, you would like, they would like. Så. Det var lidt om udsagnsord.